det er et arrangement, som vi også havde sidste år, hvor vi havde damerne her fra Mellemøsten nede og lave mad til os. Og i år så kommer de også og laver mad til os, fordi det var et stort succes sidste år. Så er de her i 3 dage, hvor de bor ude hos os, sådan forskelligt. Og så er vi ude og vise dem mø, når vi holder middag for dem. Og så sidste år, der var vi på Klinten og på Nyår og i Stege. Og i år skal vi til Vordingborg, og vi skal ind på museet i Stege. Sidste år spurgte jeg dem, hvad det allerbedste var ved at være her. Så synes de, at det allerbedste var at komme i et dansk hjem. Det kunne man godt lige tænke over. Så det prøver vi at gøre meget nu. Ja, det vi laver, det er en del af vores integrationsarbejde. Hvor vi går ud og møder danske, og vi var heldige, at vi har venner her fra Møn, som Anne og Paulette, Rita og Elisabeth, som åbner deres hjem for os. På den måde, vi lærer meget om hvordan I lever, hvordan I lærer også meget om, hvordan vi lever, og i hele taget det er en veksling af erfaringer, og vi snakker om vores liv. Vi ser også, hvordan I bor og lever. Jeg kommer fra Brasilien. Vi lever hos Manal. Vi er meget glade, fordi vi kommer her til Møn og lever mænd. Det er bymennesker. Hvor er det, du kommer fra i Syrien? Jeg kommer fra Aleppo. Ja. Jeg har jo inviteret en veninde med, der kommer fra Syrien. Hun sidder derude og taler med nogle af kokkene, som kommer fra Syrien. Og jeg tænkte, det kunne være interessant. Jeg ved, hun er rigtig dygtig til at lave mad, så jeg synes, det kunne være spændende at mødes omkring noget syrisk mad. Jeg vidste ikke, at der var mange fra Syrien, men med noget mad fra Mellemøsten, og have en samtale med hende omkring det. Og også sådan, ja, en god indgangsvinkel. Hun taler ikke så godt dansk endnu, men så synes jeg, det kunne være dejligt, hvis vi kan tale om mad, og det har vi en fælles interesse om i hvert fald. Ja. Så det er min lidt baggrund for at komme, og så er jeg vild med mad. Så, ja. Ja, og jeg kommer her, fordi jeg selvom jeg bor på Østmøn, så er jeg med i Hårbølle Beboerforenings, og jeg er omegnen, den fjerneste omegn. Ja. Og så har jeg været her til det andet arrangement. Og sidste gang, det var. Ja, og det var simpelthen skønt. Ja, men det har jeg også hørt, at det var rigtig godt. Så jeg glæder mig. Ja. Ja. Og de sælger også de her ting, de nogle produkter, de laver i København. Ja. Og se her, ikke? Så har det sådan en blanding af forskellige kender det sikkert. Vi vil gerne sige velkommen til jer alle sammen her. Nu er vi blevet over 70. Det er jo nogle mest syriske kvinder, vi kender inden for København, som er kommet for at lave mad til os. Jeg kan vise jer, hvad de har lavet til os. Jeg kan også fortælle, at der er 4 syriske kvinder, og så er der 2 fra Pakistan og 1 fra Irak. Maden, de har lavet her, er en tyrkisk salat med agurker, tomater og oliven og løg og feta nede fra Hårbølle Mejeri. Og så er der også en tyrkisk bulgursalat. Og så er der en blomkålsalat, og der er tzatziki med mynte, også med yoghurt ude fra Hårbølle Mejeri, og der er den her aubergine dip, som hedder baba ganoush. Ja. Og så er der de her ruller, som hedder burak, ja, som er persille og løg og kalvekød. Og så er der brød, og de her, de er vegetariske, de her burak. Og så er der også en vegetarisk auberginret, og der er en her med kalvekød og auberginer. Og så er der ris til. Jeg vil bare sige, værsgo. Og jeg ved ikke, om vi skal starte med dem deroppe. Det er den hånd,
som har lavet alle mennesker. Hasne, hun kommer fra Syrien, fra Aleppo. Og hun har ikke været langt i Danmark faktisk længe. Tre år. Og Amina, hun er også fra Syrien, også fra Aleppo. Og Fatma, hun er også fra Syrien, også fra Aleppo. Og Abir, hun er fra Syrien, men fra Damaskus. Og Zubaida, hun er fra Pakistan. Og Mansour fra Pakistan, og jeg selv fra Irak. Og de kvinder, som laver mad, eller vi laver også catering, mad ud af huset. Vi har også en butik, hvor vi sælger alle de her ting og meget mere i vores butik, som vi selv laver faktisk. Eller bliver lavet for os, efter vores opskrifter. Hvor vi er på Blågårdsgade, Indre Nørrebro. Lige ved Blågårdsplads. Ja. Vi snart åbner vores egen køkken. Nu har vi lejet et køkken hos Københavns Kommune, men snart vi flytter til vores egen køkken, hvor måske man kan også komme og spise vores mad. Det er ikke langt fra vores butik faktisk. Lige nu laver I mad. Hver onsdag er der åben i Korsgadehallen, hvor de laver mad. Til fællesspisning. Ja. Men ellers er det en catering, som... Ja. Så man kan komme og hente mad. Eller vi leverer. Vi leverer faktisk hele Sjælland. Men det er kun noget, som vi tæller for transport. Men der er nogen, som vil, vi tæller faktisk. Nogle gange det koster 1500 bare for at levere, og de vil alligevel have det. Så. Wow. Det er også god mad. Ja.